Vi vil rigtig gerne takke alle i Geek-familien for at join Geek. For det var lidt fail, var det ikke det? Vi vil gerne takke alle, når de joiner Geek-familien, og det vil vi gøre på en helt speciel måde. Vi rammer meget snart 10.000 subs. På 14 dage er vi allerede over 5.000, ikke? Og det er fuldstændig vanvittigt. Det er jo så vi tror på en uge. Vi tror faktisk snart, at det kommer til at ske. Vi tror snart, at det kommer til at ske. Og derfor har vi fundet det her mega lækre giveaway. Det er min favorittastatur. Og det giver vi, når vi rammer de 10.000. Ronny, når vi rammer de 20.000, så sidder du i en dejlig stol. Jeg sidder i en rigtig lækker stol. Og fra Nordic af. Og det er der en af jer, der kommer til at sidde i, når vi rammer 20.000. Når vi rammer 30.000, Ronny. Så er det en gamerskærm. Det er ikke sikkert, at det er den her. Men det kan være til den tid. Vi har bare lige stillet det op, så I havde noget at kigge på. Ja. Når vi rammer de 40.000, der skal I bestemme det. Så hop ned i kommentaren. Fortæl, hvad vi har fra butikken af. Gå ind og tjek på Geek. Åh, det skal være et lækkert tastatur, måske. Det skal være en computermus. Et eller andet. Det kan jo være 5 af jer skal vinde eller andet. Altså, vi ved det ikke helt. Ja. Og så har vi den helt store. Når vi rammer 50.000 subscribers, så giver vi en computer. Ikke lige den computer, der står her. Det er ikke sikkert, det er den her. Nej. Til den tid, hvis det er det om et halvt år, så kan det være, det er en vildere computer. Det kan også være, det er en dårligere, end hvis det er, det skal tage 5 år. Jeg vil sige, det er vildere, jo hurtigere det går, ikke? Det kan også godt være, vi laver nogle flere giveaways, eller laver dobbelt op, eller... Det kan godt være, der kommer 45.000. Så derfor, følg med, og gå ned og subscribe, og så husk at trykke på klokken. Ding dong. Optur. Vi ses i næste video. Hej!